Og vi har valgt at bede Vinkjokcenter i Nakskov om at lave en lille opvisning for os. Og når vi har valgt netop Vinkjokcenter, så skyldes det, at indehaveren af Vinkjokcenter, som er et af bare tre center i hele Danmark, er Jan og Per Dahl, tvillingepar, som jeg som yngre lærer havde i skolen. Det er faktisk et par gamle Rudbjerg-drenge ude fra Næstby Strandvej, der kommer og viser, hvor langt de er nået med deres sport. Jeg giver telefonen til Jan. Okay, vi kommer ind på Nakskov Organisationscenter, og det vi starter med at vise, det er vores basisformer. Vinkjokcenter er kendt for at være verdens mest effektive selvforsvarssystem, fordi det med de færreste bevægelser kan afværge de fleste former for angreb. Når man ser de bevægelser her, så kan man sikkert godt være svært at stille til brugen til, men der er absolut overhovedet ikke nogen overflødige bevægelser i Vinkjokcenter. Alt hvad der bliver vist her, det bliver brugt, og det vil vi selvfølgelig også, det kommer vi på senere og vise, hvordan man bruger det. Nogle af tingene vil nok gå lidt tak, så I skal nå at se helt, hvor bevægelserne er, hvordan de ser ud. Men de bliver brugt alle sammen. Der er ikke nogen overflødige. Så kan jeg sige, at det gør noget kinesisk konfusystem. Og det skabte to kvinder. Det forklarer nok den måde, det er opbygget på, med både brugen af højre og venstre. Det er lige meget. Og vi kigger lidt på det, der vi laver. Så kan jeg sige, at Vinkjokcenter er der ikke nogen regler. Det er ikke som karate, judo, sport. Det er rent selvforsvar, det vil sige, at kæmper uden regler og med maske. Så spark i tættet og prik i truppen og i øjnene og sådan ting, det er helt okay. Det lyder måske voldsomt, men hvis man tager en lille pige, og hun skal have en minimum en chance for at klare sig i en selvforsvarssituation, så er det hendes eneste chance, er at slå modstanderen ned så hurtigt som muligt, og så bringe til det sikkerhed. En af de andre ting, der også er karakteristisk for vores træning, det er vores psykiske træning. Vi forbereder meget vores elever på, at de skal kunne klare det psykiske pres også i en given overfaldssituation. Det er mange gange derfor, at de fryser og bliver bange og ikke kan forsvare sig selv. Det var Simon Sauer. Vi klapper. Som sagt, vi tager udgangspunkt og holder på de situationer, der kan opstå på gaden. Og noget af det første, vi vil vise, det er Winchers selvforsvar. Og vi har stadig nogle situationer, som kunne opstå på gaden. Med og uden våben, hvis man ligger ned, og ja, hvad der nu vil se. Og det er Per Fulaming, der vil vise. Og det kommer nu. Thank you.
Danmark. Og ideen er selvfølgelig, at man som lille person, en kvinde, skal have en chance for at kunne svare sig selv. Og der er vi taget nogle af pigerne med på centeren, Tina og Marianne, som vil vise noget af det, de har trænet på, af nogle af vores gutter. Lad os se, hvad de har at vise. Derfor vil indgangen ligge
reklame også for Vinitiumcenteret. Og vi skal ligesom de andre lige repræsentant, om det skal være Jan eller Per, det får I selv om. Vi skal i hvert fald have et par af vores gode fællesskabine med hjem. Tak for showet.